Ja, velkommen til Jacobsens konfirmation. Morben. Det er meget tydeligt, at lige fra starten er det en svag pres. Han føler sig presset af, at jeg er der, ikke? I løbet af konfirmandforberedelsen. Oh, klokken er fucking kvart i pisse kedelig. Han er en svag pres, en meget usikker pres. Ding dong. Jeg er lige ude at kigge efter noget pissering pres. Det lyder som om, du kan forklare det meget bedre end mig. Men det er bare... Jacob. Elbow drop. Så! Du virker ikke til at vide så meget om Bibelen eller Kristendom. Det er simpelthen... Top 0 og fiktion for øvrigt. Clans,